Klatring var blevet en livsstil for mig, så derfor kunne jeg ikke lægge det på hylden så let. Måske er det også, fordi når man er ung, så vil man tage det som et nederlag, hvis man bliver nødt til at kassere nogle af de ting, man sætter højt. Og jeg satte klatring meget højt. Og jeg har også klatret siden. Ulykken har givet mig mere respekt for livet. Når man er ung, er det så selvfølgeligt at kunne se og høre og føle og røre sig og løbe. Men man opdager, at det er gaver, der kan tages fra en, hvis man ikke værdsætter dem højt nok. Man kan godt kalde uheld for nemesis. Det er bare nok lidt overmod også. Og man skal være forsigtig. Man skal altid være kritisk, når det er sådan en... I alle livets forhold være kritisk. Vurdere om de oplevelser, man kan få ved at klatre eller gøre noget lignende, er store nok til at risikere livet. Når jeg er herude og mærker naturen tæt på kroppen, så lærer jeg. Jeg lærer at behandle min egen ensomhed. For det kan være ensomt, når jeg er afsted. Når man er alene, og man er gået en hel dag uden at møde andre mennesker. Og man så, når man har slået lejr om aftenen, har en halv time, hvor der ikke er noget på programmet, så kan den komme listende bagfra og overraske. Afsavnet, længslen efter det trygge. Det er, når eventyret har taget overhånd. Det er blevet for meget. Der man opdager, at det er et paradoks at være afsted. Når man er derhjemme i det trygge hjem, så drømmer man om eventyret og de glæder, der er ved at være afsted. Og når man så er afsted, ja, så er det lige omvendt. Så savner man det trygge og det kendte. Sådan er livet vel også. Og når så lyset går på held, så spænder jeg min rygsæk på, tager pandelampen i panden og begiver mig mod nord. Jeg følger min lyst og mine sanser, indtil jeg er træt og lykkelig. Jeg finder en lille gryde i de øde klitrækker. Der lægger jeg mit underlag ud, falder ind, drømmenes fantasifulde rige.